Når man i det nye år igen kan komme i Aarhus Teater, så vil man kunne opleve Vita Danica, en dansekoncert på Scala-scenen. I alt indgår over 20 sange i forestillingen sunget af Pernille Rosendahl. På scenen giver 6 internationale dansere fra Black Box Dance Company i Holstebro krop til Vita Danica, sammen med Pernille Rosendahl og musikerne Søren Vestergaard og Dennis Algren. Vita Danica er det tonerne og musikken fra de gamle danske sange, der sammen med dansen står i centrum for fortællingen om Danmark.